Ikke noget dumt, Rasmus. Pas på. Bakke, bakke. Fang hans arm. Okay. Hop over. Hans arm skal hen. Ikke kaste. Ikke kaste ham fra armene med. Det var okay. Han så ofte også står forberedt i resten af tøjet, når han står der. Tyr! Kom ind med hovedet! Yep, det skal være eksplosivt. Hvad er det her? Ja, fint. Hvad er det der, som er det? Det Kom op! Kom op!